på det her område, de gerne vil operere. Marcondes igen skud mod ja, Marcondes! Kommer her. Marcondes! Højrebaks arbejde sætter Asante op. Asante med masser af fart. Skot tilbage i banen. Marcondes udligner for FC Nordsjælland! Meta er sat ned op igen. Marcondes central. Marcondes! Jovanovic i vejen. Asante. Marcondes igen! Bolden til Marcondes, og det er en fantastisk... Det sker kamp i streg, han kommer mod tavlen. På den konto, Lobotka søger muligheden. Den ligger blandt andet hos Bartolet. Der skår den tilbage til Marcondes. Udligning! Det her angreb er der for alvor krummer i for Nordsjælland. Bartolet ind foran, og Marcondes gør det ikke! Lobotka har set sig sandt til sukkerbold. Ligger ned til Marcondes. Sej! En drøm!